Goddag. Vi er på jagt efter brugte isoleringsmaskiner. Har du en gammel isoleringsmaskine derhjemme? Eller ønsker du at bytte din eksisterende isoleringsmaskine til en ny maskine? Så kontakt os på det her telefonnummer. Vi er vilde med genanvendelse. Genanvendelse og genanvendelse. Vi køber brugte isoleringsmaskiner, sætter dem i stand, giver dem service, giver dem en kærlig hånd, og så står de fine igen, klar til, at nogle andre kan bruge dem. Vi giver 6 måneders garanti på brugte isoleringsmaskiner. Så har du en brugt isoleringsmaskine, eller skal du bytte til nyt, så kontakt os på det her telefonnummer, eller send os en sms med billeder, med oplysninger om maskinen, model, mærke, hvilken stand den er, hvor mange timer den har kørt. Så ringer vi til dig og giver dig et tilbud på din maskine.